det kan ikke nytte noget, at man skal opfatte sig selv, eller at det handler om sin egen følelse, ikke? Eller blive opfattet som om, man ikke er en kvinde, eller man ikke er en pige, men at man ikke er en dreng, eller når man siger fra over for ting, når man kritiserer og går imod. Det er noget mærkeligt noget. Det er som om, man skal skamme sig. Det er som om, man skal skamme sig over noget, som burde være, som er modsat. Altså, det er jo det der med ret og uret. Altså, det kan jo ikke nytte noget, hvis du forsvarer, og nu må køre hurtigt, altså simpelthen bare, at det vil sige noget til det, når det er farligt for andre levende væsener. Og det kan jo ikke nytte noget, så er du også enormt lydig, hvis du siger, at man godt må blokere for en ambulance med en person, der er døende, i forhold til, at de andre må overhale og sådan nogle ting. Og der er jo flere ting i det. Det er ikke bare noget med, at det ikke opreder sig selv. Hvor skal du have image? Det er underligt. Det er ikke så rart at tænke på egentlig. Og sige, der er så mange ting, som... Jamen, det er bare din pligt. Det handler ikke om dit køn, det handler ikke om dit image. Jeg kan ikke forstå det. Jeg kan ikke forstå, at man ikke siger noget imod det. Nej, det kan man ikke forstå. Det hele det er så ulækkert, og det er den tavshed, der er ulækkert, fordi jeg synes ikke, den er særlig... Jeg synes ikke, tavsheden er lovlydig. Jeg synes ikke, den er loyal. Jeg har sat for øje på, hvad det skulle være så heroisk i at tie stille. Det kommer an på, hvad det er. Hvis det er nødvendigt at sige noget i nogle bestemte situationer, så forstår jeg, at man ikke siger det. Nej, jeg kan ikke have det. Jeg føler, at det simpelthen det er modbydeligt, det der lige nu. For eksempel, jeg skal sidde, og det kan være, der ikke er noget hold i det, men jeg skal sidde og være så utryg, at jeg skal alene med en bus. Så siger hun bare, der med at sige det og det. Hvad er det for noget? Jeg er hverken mod den ene eller den anden herre, eller mod mænd, eller mod specielt kvinder eller noget. Men jeg forstår simpelthen ikke, man ignorerer så alvorlige problemer. Jeg forstår det simpelthen ikke. Og man skal sidde og være bange, så der ikke er nogen... Jamen, det er sikkert også rigtigt, så nogen, der vil sige et eller andet. Det var hende selv eller et eller andet, og hun har råbt op eller noget. Det handler ikke om attitude. Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan man kan forsvare det. Og jeg forstår ikke, at der ikke er nogen, der kommer nogen til undhængsætning. Jeg tænker ikke personligt på mig. Generelt, hvordan kan man opdrage folk til bare sidde og overse sådan noget, der bare sidde og være overhørig. Sidde og overhørig, som det hedder. Det kan jeg ikke lide ved folk, og jeg forstår simpelthen ikke, hvad det går ud på. Fordi helt ærligt, det er bare, altså, hvis de skal beskrive, hvordan det vil sige, ikke at måtte blande sig. Hvis der ligger et stort stykke glas, pap midt ude på, eller plastik på gaden, altså det er jo lige før, et andet eksempel, hvis bare noget papir, så okay. Så 3 dage efter, så ligger det på nøjagtig samme måde. Så lidt tør folk blande sig. Så lidt tør de blande sig, hvis skraldespanden står 5 centimeter ved siden af.